Men ses i morgen. Ses i morgen. Godmorgen. Velkommen til den længe ventede video. I dag laver vi en day in my life. Og i dag der skal jeg i hvert fald ud på noget mig og min vengruppe har valgt at kalde for stopdruk. Og det er egentlig bare en en tur med letbanen, og for hver stop så skal vi så ind til en ny bar eller noget lignende, hvor vi kan få drikkevarer og drikke. Så lidt ligesom en popcrawl, men bare med stoppene. Så ja, det får I lov til at følge med i dag. Så ja, der bliver nok klippet lidt rundt i det her, men ses lige om lidt. Halløj! Så jeg er sådan stille og roligt ved at gøre mig klar til dagens event. Som I kan se, så har jeg fået noget rødt på, og det er fordi det er et tema i dag, som vi har. Som jeg sagde tidligere, så har vi sådan noget, der hedder stop for druk, hvor vi skal med letbanen, og vi skal af med ved nogle bestemte stops og finde en bar eller noget lignende. Vi starter ude ved Tarup ved en tolvtiden, så der er stadig lige 3 timer til vi starter. Men lige nu der vil jeg så få noget rødt neglelak på, så jeg også lige kan få lidt ekstra på. Og så skal jeg nok vise jer mit outfit, før jeg smutter. Og så skal jeg nok fortælle jer lidt mere om, hvilke stops vi skal forbi og sådan noget, og hvor vi slutter. Men jeg skal nok holde jer opdateret. Vi ses! Hej igen. Som I kan se, så er jeg blevet færdig med neglelak. Det blev ikke lige så pænt, som jeg havde håbet på, det ville være. Men jeg kommer også lige i tanke om, at I nok tænker lidt over, hvorfor jeg filmer den anden vej i dag. Og det er der en bestemt grund til. Det er fordi, at som sagt, jeg skal ud og drikke, hvilket gør, at jeg nok højst sandsynligt kommer til at glemme at filme den rigtige vej normalt. Så jeg filmer bare den lodret fra begyndelsen af. Og så må I leve med det. Så må I se videoen på jeres mobil, fordi det gør det nok lidt nemmere. Og ellers så er jeg har lige fundet min frokost frem. Jeg glemte også at filme min morgenmad, som var 3 toast. Men som sagt, det er vigtigt at drikke, eller vigtigt at spise, før man drikker. Og ja, jeg vil spise, og så vil jeg gøre det sidste klar, og så filme, hvordan jeg ser ud, når vi smutter. Så, ses om lidt. What's up? Så er jeg ved at være klar. Det er min udklædning for i dag. Jeg har den, som jeg har set tidligere, Danmarks trøje. The cheap one, you know. Så har jeg en medalje, som jeg har vundet fra et andet event. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Jeg tror, det er noget med kostume igen. Og så fandt jeg lige den her fra Record Pusher. Så jeg ikke behøver at gå rundt med min taske, som er grå. Og jeg har fået lidt ansigtsmaling på. Så ja, jeg skal til at tage afsted nu her. Vi ses. Yes. Vi startede, og jeg blev en konduktør ved det første stop. Alle andre er også klædt i rødt, ligesom jeg er. Jeg skal nok forklare jer mere omkring, hvad konduktøren er, og hvad opgaven er. Men lige nu der prøver vi lige at se, om vi kan nå et letbanestop, før den smutter. Så er vi nået til stop nummer 2, eller vi er snart hen ved stop nummer 2. Stop nummer 2 er Netto. Og jeg glemte at sige, at ved hver stop, så har vi en regel. Ved den første regel, eller ved første stop, der var det, at vi kun måtte drikke med venstre hånd.
Og den her gang, der skal vi købe noget, vi ikke har smagt før. Så. Og jeg er ikke længere konduktør, som I kan se. Det er fordi, vi vælger en ny ved hvert stop også. Og konduktørens arbejde er lidt at sørge for, at alle kommer med. Og når man så også er konduktør, så har man helle for alle regler. Og man må heller ikke joke med den. Eller om den. Yes. Jeg skal nok update jer igen lidt senere. Yes. Nu kan I lige lære mine venner at kende. Skal vi starte med dig, Rikke? Ja. Ja. Hej. Hej. Hvem er du? Jeg hedder Rikke. Ja. Hvad drikker du? Jeg drikker Tom Collins. Den har jeg ikke smagt før, den er ret lækker. Ja. Og det var vist også noget med, at vi skulle drikke noget nyt i dag. Og jeg drikker noget pineapple flavor cocktail. Yes. Nå. Ses, Rikke. Og du hedder? Thea. Og hvad drikker du? Jeg drikker også Tom Collins. Du drikker også Tom Collins. Ja. Yes. Hvad synes du om turen indtil videre? Det er sjovt. Det er sjovt? Ja. Og så har vi Mester Jakob. Og hvad drikker du? Raspberry flavor cocktail. Ja, hvad er din vurdering? Den smager som sukker og diabetes. Ja, ligesom man kan lide den. Og hvem har vi så her? Stina. Ja, hvad drikker du? Det er ikke værd at nævne, tror jeg. Det skal man ikke købe det her. Ginger beer. Det skal man ikke drikke. Nej. Hvad synes du om resten af turen? Jeg tror, det bliver godt. Jeg håber, det bliver godt. Ja. Ja, det gør det. Og så har vi den nye konduktør. Goddag, jeg hedder Andreas. Og hvad drikker du? Jamen, jeg drikker sådan en Elderflower Spritz. Den smager lidt parfumeret, men det kommer ned der. Det kommer ned. Yes. Og så har vi Julius, Julius. også kaldet Nuno Reactor. Nuno Reactor. Nuno Reactor. Ja. Jeg tror, han selv kommer til at lægge nogle videoer op på et tidspunkt. Kan det passe? Ja. Og jeg har også hoppet på Elderflower Spritz. Ja. Og hvad er din vurdering? Den smager sådan lidt af meget syntetisk. Ja. Altså min, den smager meget godt. Den smager faktisk bare af juice og lidt alkohol. Skål. Så er vi nået til stop nummer 3. Og her skal vi drikke igennem et sugerør. Lige meget hvad vi drikker. Lidt ulækkert, men det går. Og de to andre, eller vi har fået 2 ekstra med på, som vi har manglet. I skal nok få et interview med den på gåturen. Men I kan lige se dem. Ja, der er en masse behind the scenes videoer på et tidspunkt, men jeg skal nok update jer senere. Nå, så har vi lige valgt ny konduktør, og det blev så Julius den her gang. Og vi går så videre til næste stop. Og på vejen over, så tænker jeg, at vi lige tager et interview med nogle af de nye. Vil du være med? Ja. Hvem er du? Jeg hedder Isabel. Ja. Og Vi kender hinanden fra musikteater og Grotten. lige præcis. Hvad synes du om turen indtil videre? Altså, nu er jeg lige kommet med. Men Ja. indtil videre ser det godt ud. Jeg synes, det er lidt sjovt, at den der Marie lige nu ikke har rødt på, som jo egentlig er dresscode, men altså. Ja, det synes jeg faktisk også. Vi finder lige den næste. Gustav. Lige, ja. Vi har nogle snacks. Hvem er du? Jeg er Gustav. Jeg er Isabels kæreste, som I lige har snakket med. Ja. Og så er jeg de andres venner. Jeg glæder mig til i dag. Ja. Ja. Hvad synes du om det første stop, du har været med på? Jeg synes, at stadion Begaen var fyldt med god energi. Brune vægge, men rigtig sødt personale. Søde mennesker, man kunne snakke med. Jeg var så heldig at vinde en ekstra øl. Ja. Så ja, nu er jeg jo egentlig indhentet lidt de andre. De var lidt foran før. Så Lige præcis. jeg er lige tilbage. Så vi er godt kørende nu her. Og ved det næste stop, Der har vi gratis shots. der har vi både gratis shots, og vi må ikke tale med hinanden, før vi har drukket
vores drink færdig. Så jeg ved ikke, om jeg kommer til at filme derinde, fordi at det giver ikke så meget mening. Ja. Undskyld, jeg stoppede klippet, men jeg ved ikke, om I kunne høre, at der var en smule panik. Men det var fordi vores konduktør åbenbart ikke kan holde på sin egen hat. Ellers har han meget stor hoved. Yes. Men ja, som sagt, jeg skal nok update jer, når der sker noget nyt. Hej bloggen. Ja, jeg har ikke opdateret i et godt stykke tid. Nej, jeg har snakket om, at jeg ikke vil lave en horisontal video den her gang. Men det sted, vi lige har været ved, det var ret lort. Jeg synes i hvert fald, jeg fik en dårlig drink. Jeg ved ikke, hvad med dig? Hvad synes du om din? Den var, det var sodavand. Det var Sukker. uden sukker endda. Ja. Jeg skyndte mig på den min, og så sad jeg i utilfredshed udenfor, fordi der var så røget indenfor, at jeg slet ikke kunne leve. Ja. Og det tog rigtig lang tid om at lave en drink. Var ikke helt så godt. Og vi måtte heller ikke sige noget, hvilket heller ikke gjorde, at det blev hurtigere på nogen måder. Men vi kom igennem det, og vi kom også lige forbi en Føtex. Og Julius var sindssygt lang tid om at finde nogle frikadeller. Ja, det tog like sådan 10 minutter. I en Føtex. Men ja, vi skal videre, og næste stop der kommer der en ekstra på. Vi ses der. Vi er nået frem til Silvan, som er vores alternative stop. Og vi har fået den sidste medlem med os, som er... Hvem er du? Nikolaj. Ja. Og... Vi bor sammen. Nå ja. Nå, hvor lang tid er du med? Jeg er med nu, og så den næste kvarter, 20 minutter måske. Yes. Hvorfor er du det? Hvorfor er det? Ja. Fordi jeg hader alle, der er her. Det må du godt. Du må godt tage med i videoen. Jeg hader alle i gåsniveausen. Inklusive Nunu. Ja. Inklusive mig selv. Det er ultra nyt herfra. Yes. Men nej, vi har... Reglen her er, at vi kun må have 5 minutter til at drikke vores drink færdig. Og fordi at der åbenbart ikke er alkoholiske drikke i Silva, så har vi andre købt vand eller noget andet læskedrik. Så. Ja. Og så er der nogen, der har taget øl med selv. Så. Hvad var det nu, jeg sagde før? Hej og velkommen til min video. Ja, det var et eller andet. Vi ses. Ja. Jeg har ikke lavet en update i et godt stykke tid. Der har også været nogle ændringer i planen. Men lige nu der er vi så på vej til endestationen, som er bodegaen. Vi har været igennem en hård periode, ja. Og nu er vi bare træt af at køre hele banen. Så det var det for denne gang. Det kan godt være, at jeg laver en lille update omkring, hvordan jeg har det i morgen. Ja, du kan jo lige lave en anbefaling af turen. Ja, lige præcis. Og så ses vi måske til en video i fremtiden. Hvem ved? Altså. Det gør vi. Ja. Det gør vi. Vi ses der. Hej der.